Vi kommer igen kl. 14 med tekst-tv 14.15. Hvad er det fra det gamle bryggeri i Valby? 15.15 sender vi den danske film Uviri om maleren Paul Gauguin, spillet af Donald Sutherland. Kl. 17, påskebio, tredje del af den sandfærdige beretning om Spit McPhee. Og 17.45, tegnefilm Italienerinden i Algier. Kl. 18, før helligdagen. Kl. 18, en triosonate af Bach, spillet på Buxtehudes orgel i St. Maria Kirke i Helsingør. 18.30, Pippi Papkassen, fjernsyn for dig. Kl. 19, Muppet Show, og det er med den amerikanske trommeslager Buddy Rich. 19.30, TV-avis herunder Sport. 19.55, TV-køkken med Anne Skovgaard Petersen og Ulrik Bosen. 20.25, tredje del af Lykkepær. 21.35, en udsendelse, Vadehave og Mask, et naturlandskab skabt af flod og æbe. Og kl. 22, den amerikanske film, Et nyt kapitel. Nu kommer radioavisens udsendelse fra kl. 1. Jeg siger godnat og sov godt. Radioavisen.